Hej, jeg hedder Lone Lund, og som du nok har opdaget, hvis du har set mig før, så er det, jeg brænder allermest for, det er at inspirere mennesker til at være sig selv og leve fra hjertet. Og det, som jeg synes, der er allervigtigst, når vi skal snakke om at leve fra hjertet, det er i virkeligheden at blive opmærksom på, hvornår vi ikke gør det. Og en model, som jeg har haft rigtig meget glæde af, siden jeg så den på nettet et eller andet sted for en del år siden efterhånden, det er den her model, som viser lidt om du er med, om du kommer fra et åbent hjerte, eller om du kommer fra et lukket hjerte. Om du er over stregen, eller om du er under stregen. Hvis vi er over stregen, så kommer vi fra et åbent hjerte. Så kommer vi fra kærlighed, og så går vi til livet med tillid til, at alt generelt er, som det skal være. Kommer vi derimod fra den nedenunder stregen, fra det lukkede hjerte, så har det på den ene eller den anden måde rodet i grundfølelsen frygt. Og så kommer vi bevidst eller ubevidst med en mistillid til, at alting er, som det skal være. Og det, som jeg har haft rigtig meget glæde af med den her lille model, det er hele tiden at prøve at tænke i forhold til mit eget liv. Er jeg under, eller er jeg over stregen? Kommer jeg fra et åbent hjerte, eller kommer jeg fra et lukket hjerte? Og hver eneste gang, vi på en eller anden måde dømmer noget, fordømmer noget, vil jeg nærmere sige. Fordi det er okay at dømme, det er okay. Og skelne, det her det er ikke noget for mig, det her er noget for mig. Men lige så snart vi fordømmer, så er vi under stregen. Så er vi under stregen i forhold til, nu ligger jeg lige den her ned igen, i forhold til, at vi har lukket vores hjerte. Fordi vi kan ikke fordømme fra et åbent hjerte. Det er fuldstændig umuligt. Og vi fordømmer ret ofte, uden at vi overhovedet er klar over det. Lige så snart vi putter mennesker i en eller anden kategori, som vi ikke helt bryder os om, så er vi faktisk i gang med at fordømme dem. Det samme gælder i forhold til os selv. At lige så snart vi putter noget i os selv i en kategori, vi har lært at kategorisere som minus, det vil sige noget, vi ikke bryder os om, så får vi samtidig dømt noget i os selv. Det kan være følelser, vi dømmer ude. Det kan være de mere sådan stærke, ubehagelige følelser, som vi har besluttet os for, at dem må vi bare ikke have. Og hvis vi har dem, så skal vi skynde os at lave dem om. Det kan være, hvis vi er vrede. Det kan være, hvis vi føler frygt. Det kan være, hvis vi er nedtrykte, hvis vi ikke rigtig har energi. I det øjeblik, vi fordømmer de her følelser, så lukker vi samtidig hjertet. Vi kan godt sidde og føle, paradoksalt nok, så kan vi godt sidde og føle følelsen, angst eller frygt, og virkelig mærke den, men være i et åbent hjerte, hvor vi omfavner den, hvor vi tillader den at være præcis som den er, uden at gøre den forkert, og uden at prøve at få den til at gå over, men simpelthen bare sidder med den, og rummer den. Hvilket kan forekomme, for rigtig mange af os, hvis vi ikke har prøvet det, så kan det forekomme næsten umuligt, fordi vi er så vant til, at i det øjeblik, vi først føler den her type følelse, så er det bare om at få den til at gå over. Fordi så bliver vi bange for at have følelsen i sig selv, og det i sig selv sætter gang i alle mulige tanker, som kan gøre os bange for at blive bange for at blive bange. Og alt muligt andet, som det kan sætte gang i. Bekymring, dårlig samvittighed, alt muligt. Og så kan vi begynde at dømme vores tanker for at være forkerte. Og så kan det blive skruen uden ende, men vi bare kan dømme og dømme og dømme og dømme og dømme og fordømme alt muligt inden i os selv. Og så har vi i den grad lukket hjertet til. Når vi kommer fra et åbent hjerte, så har vi derimod en helt naturlig, accept, tillid, en helt
naturlig taknemmelighed over alt, hvad vi møder, uanset om det er noget, som vi har nemt ved at være taknemmelige over, men også en naturlig taknemmelighed over noget, som måske ikke lige sådan var det, vi havde ønsket os allermest, men har en naturlig taknemmelighed over det i vidstheden om, at der er noget til os i det, så vi ikke er nødt til at dømme det ude. Og det er for rigtig mange af os en kæmpe stor udfordring, fordi vi er så vant til, at vi har en pluskasse, og vi har en minuskasse. Og det at lige pludselig prøve at neutralisere dem, så vi har to pluskasser, det kan for vores personlighed, for vores ego, være så mærkeligt, men også angstprovokerende, fordi hvad skal vi så holde os til, hvis vi bare skal acceptere alting, hvor vi så henne? Og det er ikke det samme som, at vi skal acceptere alt mulig adfærd i forhold til os selv. Det er ikke det samme som, at vi ikke skal sætte grænser for, ja tak, det vil jeg gerne have, nej tak, det vil jeg ikke have. Vi skal vide, hvad der er vigtigt for os, og hvad som vi gerne vil tillade at komme ind i vores liv. Men det er ikke det samme som, at det ikke kan være meget, meget givtigt at kunne acceptere både den ene side og den anden side, i stedet for at have brug for at sætte det ene i en minuskasse og det andet i en pluskasse. Og i øjeblikket, der er der så stor en tendens til, at vi polariserer os i alle mulige forskellige modsatrettede grupper. Det kan være inden for køn, det kan være inden for sygdom, det kan være inden for politik, det kan være inden for alt muligt, at jeg har ret, og du har fejl. Og det er mig, der er fat i den lange ende, og det er dig, der ikke er fat i den lange ende. Og lige så snart vi begynder at kæmpe den kamp, så er vi under linjen. Så er vi hernede, hvor frygten hersker. Hvor det, vi egentlig siger til os selv og hinanden, har rod i frygt. Så den her lille opfordring, jeg vil komme med i dag, eller invitation, det er, kan du blive mere bevidst om, hvorvidt du kommer fra et åbent hjerte eller et lukket hjerte? Og kan du næste gang, du tager dig selv i at være irriteret, være frustreret over noget i dit liv, kan du så overveje, er det fordi jeg kommer fra et lukket hjerte? Og hvorfor har jeg lukket hjertet? Og hvad kan jeg gøre for at åbne det igen? Jeg håber, du er blevet inspireret og vil de næste mange gange komme endnu mere i dybden med nogle af de her ting. Og endnu mere i dybden med, jamen, hvad er det så for nogle konkrete ting og konkrete situationer, hvor vi ofte kan befinde os selv enten her eller her. Og hvordan kan vi blive endnu mere bevidst om det? Jeg ønsker dig en dejlig dag, og håber, du bliver inspireret. Hej!